Kom nu her alle sammen. Sammen med mig. Nu skal I høre. Og I lytter fandme godt efter. Nu koncentrerer vi os lige. Og husker aftalerne. Vi skal... Synge. Vi skal synge, ja. Og vi skal... Danse. Og vi skal danse, ja. Og vi skal se godt ud. Alle sammen over! Ja, dig derom. Kan du ikke stille dig lidt bagved? Ja, du kan sgu da for helvede gemme dig bag den forstærker der. Jamen, så fat det dog. Tag en plastikpose over hovedet. Begå selvmord. Gør et eller andet. Skal vi virkelig bruge jeres skodmikrofoner? Ja, det lyder sådan noget, der kommer ud af numsen. Skal vi synge med numsen? Nej. Kan vi ikke få sådan nogle guld nogen? Guld? Guld det match til min pinke ørering. Gule! Nu forstår jeg ingenting. Men så find der nogle guldmikrofoner. Jamen, jeg har ikke nogen. Så skaff nogen. Alle dansere, stil op på række. Og dig, riv lidt op af de strømper. Du ligner jo en luder. Ja, yeah. En luder! Og dig, der er ikke plads nok til dig her. Du har en alt for stor en røv. Jamen så fat det da. Du har en alt for stor numse. Nu forstår jeg slet ingenting. Skal vi stå med numsen til publikum og synge? Nu skal I ligesom alle sammen se på mig hele tiden. Hallo! Hallo! Så se på mig for helvede. Nu viser jeg ligesom, hvordan det er trin er. Tappe, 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 tap. Se, det er jo ikke særlig svært. Tappe, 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 tap. Nej. Så tag dog sammen. Tappe, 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 tap. Så fat det dog en gang mere. Tappe, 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 tap. Nemlig. Tappe, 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 tap. Se, man kan også gøre det med fronten den anden vej. Så en flok talentløse gimper. Hvor svært kan det være? Tap. Hør lige her. Skulle vi i gang med nummeret? Jo, nu skal jeg ligesom synge, danse og se godt ud. Hvor er lysmanden henne? Nå, der er du. Nu skal du ligesom finde den dims med knapper, der laver lys. Kom i gang. Hallo. Husk, inden du går, mere lys på mig. Altid mere lys på mig. Mere lys på os. Okay, lad os tage den del, hvor I synger med. Dig der, kan jeg få en starttone? Kan jeg få den lidt højere op? Ej, det lyder altså overhovedet ikke, som det plejer. Ja, nu andre. Du skal ligesom ikke spille med. Bare dig. 1, 2, 3, kom nu. Stop. Lille skat, du spiller altså ligesom falsk en gang mere. Hvad? Hvorfor kigger du sådan på mig? Hvad siger du? Nå, er for at løbe hjemmefra. Jo. Nå, og gummidunge til vulkanisering. Er lille Torben ud for at blive luftet. Og dig, du rammer du fandme tonen. Det er ligesom svært. Tag dig dog sammen, så. Og dig deroppe. Skru ned for de andre tre. Man skal ligesom også kunne høre mig. Altså, det skal lyde ligesom, når man er i spabadet. Vil du have mere rumklang på? Er det det, du mener? Ja, man skal ligesom også kunne høre mig. Skru ned for de andre tre, og mere for mig. Meget mere, endnu mere, meget mere. Du begynder jo fint. Endnu mere, meget mere. Hallo, du er den anden fister deroppe. Lav noget lys på mig. Meget mere lys, endnu mere lys. Okay, så lav noget lys der. Mere lys. Okay, så lav noget lys der. Okay, så lav en gul her. Nej, for fanden, den er jo ligesom blå. Lav noget mere lys. Nej, for fanden, du skal jo ikke ramme dem. Du skal kun ramme mig. Og tag dig dog sammen, mand. Og gør, hvad du får besked på. Okay, piger og drenge, lad os komme i gang med at øve. Jeg tæller for. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Du skal tælle til 4. Men du skal også gøre det i det rigtige tempo. Gør nu bare, hvad du får besked på. I
kæft, mand. Hvor var det fedt. Skat, du kan bare det der. Mere lys på mig.